en drøm om at komme med til EM. Det er også derfor, hun har skiftet fra italiensk fodbold af Milan og så til den svenske liga og Hammarby. Og det her, det kan man jo sige, det er første skridt i forhold til at komme lidt tættere på EM-truppen. Altså en dansk opstilling, som vi glæder os til at se udfolde sig. Danmark er altså spillende i de nye EM-trøjer, som bliver luftet for første gang i dag. Og det kan man roligt sige er helt i rødt. Og hvad skal vi kalde? Nu er jeg jo ikke sådan en stor modeikon, men jeg vil gå med mintgrøn. Det er den walisiske udebanedragt. Og et hold, hvor vi, og det så vi også i Cardiff for 1,5 måned siden, også ser meget vilje, meget fysik. Godt brudt af Katrine Veje. Der er ikke så mange muligheder. Så Holmgaard. Snerle og Kyl. De to, der skal holde midtbanen kørende. En god kombinationer i venstre siden. Kyl forsøgte at finde Harder, men det bliver i stedet for kampens første hjørnespark og udmærket dansk indledning. Ja, og så hæfter jeg mig allerede ved nu, at kort version til Veje. Og masser af danskere i feltet. Jenny Thomsen mistimer. Men får rundet fint. Ikke noget frispark, siger den portugisiske dommer. Stadigvæk Jenny Thomsen i en god position. Og nyt hjørnespark. Samtidig med, der ligger en walisisk spiller og ser ud til at have virkelig, virkelig ondt. Og det ser ikke godt ud, må vi sige. Der, ja. Og det er Majs her virkelig ærgerlige og triste indslag. Og det er det altså med et hjørnespark til Danmark. Fokus på kampen igen. Kort variant. Snerle. Indlægget ligger godt. Og der er Harder. Overlæggeren. Centimeter fra en dansk drømmestart. Den lever endnu. Vangsgaard. Stadigvæk Vangsgaard. Og nyt dansk hjørnespark. 4 eller 3 reelle spilminutter. Og Harder centimeter fra endnu et landskampmål. Ja, rigtig. Det er ikke altid, at de her små eller korte hjørnespark lykkes, men der Emma Snerles indlæg her er jo helt perfekt timet ind i Harders hoved. Det rammer hun sådan ikke helt. Og Harder igen, og så er der en åben mulighed til Ballisager. Clark kommer ned og får reddet. Nej, hvor er de presset, waliserne. Danmark over hver eneste bold. Ny mulighed. Sikke en indledning for Danmark. Vangsgaard. God bold til Harder. Kommer til at stå med ryggen til mål. Tilbage til Vangsgaard. Og så en afslutning og en ny redning fra Olivia Clark. Og klapsalver fra Jægters. Det er også en god dansk start. Det er det, men jeg tror også, at waliserne har været overrasket over det, som Danmark kommer med rent offensivt. Her ser vi lige afslutningen fra Vangsgaard, som næsten volder problemer derinde for Clark. Men det her med, at man hele tiden har 2 angriber inde i feltet, og så har der bagved. De skal lige omstille sig, pludselig lige skal komme sig over, at det er massivt dansk pres, det her. Veje med hjørnesparket. Kommer hun lidt skævt ud, Clark, og så er der frispark til den walisiske keeper. Ja, så kan de endelig puste lidt ud. Hvis jeg var Clark, så ville jeg så lige blive liggende et par minutter. Så går hun også på bænken i Leicester, har slet ikke spillet. Og de har skiftet keeper stort set til hver kamp her i Nations League. Her har vi chancen fra Harder før. Overlægger hovedstødet, og her muligheden til Ballisager, hvor Clark kommer ind og får pareret. Og her så Vangsgaards mulighed. 3 gode chancer. Det er noget, som indebærer, at I ikke kan se kampen færdig her på tv. Så sender vi jo faktisk også kampen i radioen. Vores gode kolleger sidder over og kommenterer den. Mathias Jakobsen og Luna Gevitz på P4. God bold, godt løb fra Jenny Thomsen. Skal hun ikke bare skyde selv næsten, Jenny Thomsen? Det gør hun også. Kunne også have taget Kramer med. Her så Fischlock. Første gang vi ser hende i aktion. Woodham. Og det er, som vi forudså her, Hayley Ladd, der er gået ned og har overtaget positionen i midterforsvaret efter skade Macy Davis.
begyndte en time før den her, så vi er altså inde i anden halvleg der. Og så er der mulighed for den første danske omstilling, hvis Vejle kan komme forbi. Gør hun egentlig godt i 2 omgange. Så er det rigtig fint. Katrine Vejle ude på den her venstre kant. Har bidraget allerede offensivt. Har haft nogle skuffende kampe på det seneste, Katrine Vejle i den danske landsholdsdragt. Har også været en del skadet i Crystal Palace, og har spillet på et hold, der har tabt rigtig, rigtig meget i den engelske liga. Ja, de rykkede jo ned med et brag. Der er 3 Crystal Palace-spillere jo på Wales' startopstilling, skal vi sige. Så de kender noget til hinanden. Ja, Emma Sterle til gengæld har ikke fået den bedste start. Mister for mange bolde også. Dueller, hun ikke vinder. En af Crystal Palace-spillerne, Lily Woodham, som dog kun er udlejet til Palace og skal tilbage til USA, hvor hun er ejet af Seattle Reign. Ballesager, Jenny Thompson, som også for nylig skiftede til USA. Her overskriften må være: spiller meget og taber meget. Og taber meget. Har vundet en enkelt kamp af de første 700 spillet. Men de har altså haft et svært Utah Royals ved at konkurrere det kvindeligaer i USA. Lidt andet system, end vi er vant til. Fine danske kombinationer her. Rigtig fine. Snerle. Jenny Thompson. Der er ikke så mange muligheder. Der kommer Harder og hjælper hende Thompson stadigvæk. Og så bliver det for snævert. Derovre, hvor Signe Brun plejer at starte ind. Hun er skadet. Emma Færge også blevet skadet i ugens løb. En anden fast. Hasbo kommer først hjem til næste kamp. Og så måske den store overraskelse, Frederikke Thøgersen. Hun er simpelthen sat på bænken. Har jo spillet de sidste mange landskampe herude på højre vingbak. Ja, Jenny Thompson, der har fået chancen fra start. Jeg synes, det er ret opsigtsvækkende. Ja, det er opsigtsvækkende hedder det. Altså, hun har ikke spillet op til niveau de sidste 2-3 landskampe. Men inden da kom op på 4, men inden da har hun måske været den bedste landsholdsspiller. Jo, hun har været den bedste landsholdsspiller på det danske kvindelandshold sammen med Pernille Harder. Det er ikke... Altså, ikke lang snor. Nej, det er det godt nok ikke. Til Frederikke Thøgersen, der sidder ude på bænken og kan undre sig lidt over det. Men igen, det er en god konkurrencesituation at have på den danske højre kant. 2 rigtig fine spillere i Jenny Thompson og Frederikke Thøgersen. Og jeg synes også, det er der, Jenny Thompson skal spille. Hun skal ikke ind og spille en af de her 10'er-positioner bag den ene angriber. Nej, det er fint arbejde af Obase. Vangsgaard kan ikke få fat i den i første omgang. Snerle, Harder. Det er en god position for Harder. Og skal måske være en lille smule mere uselvisk, selvom hun lige prøver at støde den ind til løbet fra Fishlock. Forsøger at sende Holland afsted. Carrie Holland, der spiller i Liverpool til daglig. Det er nummer 7 i den engelske liga hos kvinderne. Vandt jo hos mændene. Men også et felicistisk hold som her, hvor vi har rundet de 19 minutter, som vi kan se på vores ur, som heldigvis er tilbage. At de har altså fået reddet den første danske storm af. Og her er mulighed i stedet for. Hun står helt fri derovre. Og en afslutning og en redning for Maja Bay i første omgang. Og så på stregen i anden omgang. Den er ikke inde, siger den portugisiske dommer. Nej, hvor var Danmark heldig her, fordi den var godt nok tæt på at være inde. Den lever endnu. Evans indlægget her hættet væk af Ballesager. Der så vi for første gang det, vi har snakket om, at Wales, de er altså giftige, når først de kommer afsted. Det er også Vangsgaard, men Olivia Clark ser ud til at have styr på den. Der skete rigtig meget i de her minutter, men jeg som selv siger, Lineker, det her, det kan de. Rigtig fint spil, opspil. Indlægget over til Woodham her. Ja. Masser af plads, tid. Så skal Jenny Thompson ikke ind og dække. Holland med afslutningen, og der er Fishlock, og lad os så se, om den er inde. Det er den. Jo, det er den. Det tror jeg, at den er. Altså, det er lidt svært at se fra... Vi har ikke VAR her, vi har ikke målteknologi. Men lad os prøve at se. Det lignede, at den var inde. Nej, det er den nok ikke. I den anden ende nu. Stadig 0-0, som sagt. Ikke noget målteknologi eller VAR. Hvis VAR skulle have været brugt, så skulle man være sikker på. Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, VAR kunne have brugt de her billeder her. Jeg tror, man skulle have haft den her målteknologi, som vel kun nærmest er
til de helt store turneringer, som det her også er. Men det har man altså ikke var endnu. Nick Wilkinson selvfølgelig. Roberts, hun er skadet. Hun er faktisk har været med i truppen. Sorry. Jeg overtog i februar sidste år. Wilkinson. En time spillet i Italien. 0-0 stadigvæk imellem Italien og Sverige. Den næstbedste engelske række. Women's Super League 2, som den kommer til at hedde. Nej, der er en del danskere, som også står med nogle beslutninger, nogen har taget. Men nu handler det altså først og fremmest om landshold. Jenny Thomsen. Vangsgaard. Et godt dansk spil, og her så afslutningen fra Pernille Harder. Det kan jeg godt lide, det her. Ja, jeg kan godt forstå, at André Eglers, han står derude og klapper. Det er måske det bedste angreb, vi har set indtil videre. Rigtig fint timet dybdeløb af Amalie Vangsgaard. Kigger lige op, ser at Harder, hun er kommet med. Mangler måske lige lidt mere snært i afslutningen fra Pernille Harder, men det er næsten efter fodboldens ABC. Ej, det er et godt dansk angreb. Og så en ny skade igen. Ja. Men det kan da så... Ballisager, som jo overraskede mig i hvert fald, og flere andre med at annoncere et skifte fra Fiorentina til Bayern München fra den nye sæson. Det kommer efter et halvt år i Fiorentina. For et år siden i efteråret, der sad hun på bænken i Kansas City i USA. Fik slet ikke spilletid. Kom hun til Italien, spillede alle kampene, og bum så til en af Europas største klubber. Hvad skete der lige der? Nej, men jeg synes bare, det er et godt bevis på, at man nogle gange som spiller lige skal tage et lille skridt nedad for at få masser af spilletid og få vist sig frem. Og så er der måske nogle af de store klubber, der kigger med, og det gør de jo. Selvfølgelig gør de det. Altså scouting i kvindefodbolden har jo også rykket sig markant. Det forlyder jo så, at Bayern München de har kigget på Stine Ballisager de seneste par år. Og nu mener de altså, at det er på tide, at hun kommer til Tysklands største klub, også på kvindesiden. Og bliver holdkammerat med Pernille Harder, ikke kun på landsholdet, men også på klubholdet. Han kommer ikke ind direkte i startopstillingen. Det er Pernille Harders partner, Magdalena Eriksson, der er fast, og så den islandske anfører Vigasdottir. Ja, der bliver lidt der er konkurrence. Ja, præcis. Men det bliver spændende. Mange turneringer, der skal spilles. Nok for spilletid. Forløb i landsholdsspilletid her. Holland. Og det første. Ja, hun er en dygtig spiller, Carrie Holland. Og kommer til at give problemer for danskerne. Prøv at se her. Ja, rigtig fin første berøring med ydersiden. Ja. Det er altså højt teknisk niveau for Holland. Og der skal hun altså også lige passe på. Jenny Thomsen når lige at trække sig. Og ikke lave... Jørgen sparket ind her. Hette Svækker Vangsgaard. Maja Bay tager kun bokse til den. Holland. Og klar til indlægget. Og den har hun ikke styr på. Maja Bay, og det ender trods alt med et målspark. Ja, men jeg synes til gengæld Harder og Vej havde styr på det. Ja, det er rigtigt. Efterfølgende. Prøv at se den her. Jeg synes egentlig, når hun får bokset den så langt væk, så er det en meget rigtig beslutning, hun tager her, den danske keeper. Ja, hun tager simpelthen ikke at tage chancen og holde på den. Også fordi det er så vådt dernede. Det har regnet op til, at det kan godt være, at bolden lige shooter. Som de er komfortable med. Efter det danske, kan vi godt sige, stormløb fra starten, som det jo var. Det er stadigvæk farlige indlæg. Clark kommer ud, og frispark til Olivia Clark. Det er Sara Holmgaard mildt sagt ikke enig i. Det så også lidt billigt ud, gjorde det ikke? Ja, jeg er helt enig med Sara Holmgaard. Hvorfor i verden er der frispark her? Ja, det er jo ikke hende, der går ind og søger. Går vel egentlig bare efter bolden. Unge Macy Davis på krykker. Ja. Nu ser vi den igen. Der er sådan en lille knæk ude i venstre knæ, hun får ned i kampen. Det beherrer dem mere end det danske landshold. Woodham igen med. Hun er altså rigtig god. Også i indlægsspillet. Den her ender lige ude hos James. Afslutning fra Ankarat James.
Dyb stikning til Vangsgaard. Ikke vinket offside her. Vangsgaard! Og hun lignede godt nok også en, der var en offside. Men den blev ikke dømt, så chancen tæller. En kæmpe offside, det her. Jeg gjorde det ikke det. Forstå, at prøv at se den her. Der. Okay, nej. Nej, det er der ikke. Det er der ikke. Jeg havde misset. Jeg har misset Velisis spiller nede i billedet. Der er ikke offside. Men og Vangsgaard missede også. Ja, der kan man også bare se, at Amalie Vangsgaard ikke har selvtilliden for tiden. Thomsen finder Pernille Harder lige præcis, hvor hun skal finde hende i mellemrummet. Vangsgaard, der løber på det rigtige tidspunkt. Jeg tror ikke, det var et rigtigt tidspunkt, men det kunne jeg så se heldigvis på de langsomme gengivelser. Og en kæmpe chance til Danmark. Der kommer mange flere af de her dybdeløb i det her opgør, end det seneste mod Italien. Som de forlyder til, har brugt en del tid på at snakke igennem. Det var virkelig ikke særlig godt. Det er heller ikke særlig godt for Snærle. Nej, og måske en mulighed for waliserne. Fishlock bliver lukket ned af Obeys. Men jeg tror også, de har haft brug for at få nogle frustrationer ud efter den her italienske. Hårdt med spillerne her i Odense hele ugen. Masser af plads til Carrie Holland lige pludselig. Og endnu mere plads til Woodham. Det kan blive farligt, det her. Woodham skyder selv. Det er altså også en stor mulighed. Ja, du skal ikke skyde her, Woodham. Jeg kan da godt forstå, at... Elise Hughes, hun er... jeg ved ikke, om hun er rasende, men hun er i hvert fald ikke tilfreds med hende, så... Jeg skulle bare lige have haft den derinde. Måske 7 tillægsminutter, noget af den stil. 7-8 i hvert fald, tænker jeg. Også haft... Ja, det er faktisk flere spilstop, vi har haft. Obeys. God aflevering fra Obeys op til Cornelia Kramer. Offsides. Er der vinket fra den portugisiske linjedommer. Jeg tør ikke sige noget, for jeg selv langt som gengivelser. Ja, Obeys, som ikke har spillet på landsholdet siden de sidste spillede i Odense mod Sverige. Jeg tror, den er god nok. Har lige fået sådan... Mod Lat. Nede i det vældiske midterforsvar, der er hun altså enormt stærk. Så er det bedre her på jorden for Harder. Fine dribling og god aflevering til Janni Thomsen. Kramer løbet ind i en offside. Fint set af Thomsen. Kommer så indlægget mod Vangsgaard. Et enkelt skridt fra en afslutning for Vangsgaard. Men fint af Janni Thomsen, som også helt åbenlyst befinder sig bedre tilpas på den her position. Meget bedre. Altså, det er virkelig en hjemmevandt rolle for hende. Tager lige dribling, kigger op. Egentlig rigtig fint. Ja, det er det. Fra Janni Thomsen. Jeg ved ikke helt, om Amalie Vangsgaard ikke tror på, at den når frem til hende. Så kom siden. Ja, minut 10, så er det højre side, ja. Herude, ja. I højre. Men spillemæssigt klar fremgang for Danmark. Og ja, det er ikke Italien, vi spiller imod. Men det er sådan set lige meget. Det handler om Danmarks eget udtryk. Og det har været fint. Det eneste, der mangler, det er det vigtigste. Det er målene. Eller bare målet, vil jeg egentlig være tilfreds med. Janni Thomsen igen udfordrer. Ja, selvfølgelig. Stadigvæk Janni Thomsen. Og så må den komme derind. Nej! Ej, så bliver det ikke større. Selvom den bliver blokeret ud til et hjørnespark. Pernille Harder tror heller ikke selv på det. Nej, jeg tror det er Ella Parrud nede fra højre bakken, der kommer ind og får en fod på. Det er altså gode ting for Janni Thomsen at få mere og mere selvtillid i løbet af den her første halvleg. Og der! Nej, det er faktisk... Er det... Ja, det tror jeg, er det Lat, der kommer ind? Ja, det tror jeg. Det er i hvert fald heroisk forsvarsspil der. Får lige afværget. Men ikke nogen chancer, vi har set til Danmark i første halvleg, Arnella. Hold da op. Og det er ikke slut endnu. Dansk hjørnespark nummer 7. Det første i lang tid. Kommer ind fra veje her. Og den ligger rigtig godt, og så må den være der. Nej! Clark først bokser væk, og så får hun reddet på stregen. Var det Harder igen? Ja, jeg tror det. Ja, nu bliver det nærmest tragikomisk. Danmark ikke er foran med 1-0. Ja, men tænk, hvis de havde set, at Wales bold var inde, så havde vi været bagud. Det her er trods alt bedre, det her.
Men de skal snart score Danmark, for chancerne har vildt sagt været der. Men nu kan de lige så godt bare holde det her tempo. Vi har i hvert fald 5-6 minutter at spille. Har de Wales, hvor de gerne vil have den. Bangsgaard ind i feltet. Og de kan kun lige få ryddet op. Gemma Evans der må sparke væk i panik. Er bare hurtigt i gang med bolden her. Halvlejen slutter som den begyndte med dansk pres. 7 tillægsminutter får vi at vide. Så havde du ret. Faktisk. Jeg har jo stoprådet med. Ja, det er rigtigt. Nu har der jo lige været ishockey-VM. Der var det effektiv spilletid. Det er det her ikke. Men 7, det virker meget realistisk i forhold til de 3 spilstop, der har været. Så masser af tid nu altså her i første halvleg. Woodham spiller indenom til Fishlock. Woodham igen, så kommer indlægget. Og Baster afviser fint. Josie Green, højre bakken. Snerle. Italien og Sverige inde i de sidste 10 minutter. Stadigvæk 0-0 i den kamp. Ligesom det er her. 10 på tirsdag. Ja, det ender med et walisisk frispark. Pernille Harder, kvinden med chancerne i første halvleg. Her først hovedstødet på overlæggeren. Så det blokerede forsøg. Og til sidst det her dykkende hovedstød, som Clark får reddet. Ej, altså. Godt at Snerle her. Ja, vinder bare duellen Snerle. Holland. Og var lige sådan tilfreds med. Vi har kørt bolden lidt rundt. Forståeligt nok. Jeg tror da også, det var fint tilfreds med at komme hjem fra. Ja, det vil være mere end en halv sejr for dem med et point på udebane mod Danmark også. Ingen tvivl om det. Wales nummer 31 på verdensranglisten. Danmark nummer 12. Og selvom den liste selvfølgelig ikke siger alt, så er det dog sådan et over tid indtryk af, bare for et niveau de her 2 hold ligger på. Men det er et Wales hold i fremdrift. Her med lidt over et minut tilbage af første halvleg. Virker som om spilleren lige nu måske bare vil have det til at gå. Fishlock. Janni Thomsen. Ja, det er godt raid her fra Thomsen. Bangsgaard og Thomsen igen. Holmgaard skal spille Janni Thomsen. Ja, så er hun endt helt diagonalt. Janni Thomsen har der og krammer med ind i feltet. De eneste danskere kommer Emma Snerle i stedet for. Hun har et fint skud. Kunne ikke få lagt den helt til rette. Men hun skal afslutte Emma Snerle. Jeg synes godt nok også, vi har manglet nogle skud fra distancen. Her så et indlæg fra Obase, som Danmark er heldige at få et hjørnespark på. Det var ikke sådan et super godt indlæg, men det var heller ikke en super. Lad os se, om vi kan finde et eller andet frem her til sidst. Og det har der igen, der ikke kan komme til den, bliver hættet væk. Og dermed så tror jeg, det er slut for første halvleg. Sidste fløjt fra
Katarina Campos. Danmark med masser af muligheder, især til Pernille Harder, men ikke nogen scoring fra nogen af siderne. Lige om et øjeblik. Og som også har lavet en enkelt indskiftning. Det er Wales, der har sendt Carrie Jones på banen, den unge midtbanespiller, som har talt meget om Sverige, faktisk til daglig spiller i den svenske liga for IFK Norrköping, kommet ind i stedet for Bristol Citys Ella Powell. Så nye kræfter på midtbanen for Wales, og måske lige en tand mere offensivt fra Carrie Jones. Ingen udskiftninger hos stadigvæk dansk landstræner Andre Jeklerts og kompagni. Her til gengæld en god aflevering op til Janni Thomsen. Holmgaard ligger derinde. Stadigvæk Holmgaard. Godt løbet ind for Holmgaard fra venstre vingbak-positionen. Og igen får de fundet Janni Thomsen. Jeg synes godt nok, de har været gode til at få bolden ud omkring hende her i første halvleg. Jeg kan også lige sige, at kampen i Italien, i Parma, er slut mellem Italien og Sverige. Det endte, som det begyndte, 0-0. Og det er faktisk ikke så dumt for Danmarks muligheder i den her pulje. Her har vi nemlig stillingen. Og husk altså, Sverige og Italien har spillet en kamp mere. Det betyder altså, at Danmark bare med uafgjort her har fine muligheder for at blive Nations League. Måske endda også vinde puljen, så er der gruppefinale. En sejr til Danmark. Ja, så ser det for alvor lovende ud. En sejr vil sende Danmark op på 9 point. Ja, det vi så selvfølgelig. En finale. Ja, præcis. På tirsdag i Stockholm. Ja, det glæder jeg mig til næsten uanset hvad. Pernille Harder ved at mosle sig igennem. Stadigvæk Harder, så skal den være der. Harder venter, scorer! Øj, hvor er det godt for Pernille Harder, der får brudt dødvandet 2 minutter inde i anden halvleg. Hun har siddet hele pausen og tænkt, jeg skylder et mål. Værsgo, her var det Pernille Harder. Ja, så må jeg lige rose min medekspert dernede, Mikkel Bischoff, der som noget af det første, jeg sagde, får Pernille Harder en chance i anden halvleg, så scorer hun det. Selvfølgelig gør hun det. Jeg tror endda, hun dapper. Ved du, hvad det betyder? Ja, det gør. Du har børn. Jeg har børn, ja. Ja, det kan du lige se lige om lidt efter den her fantastiske solo-aktion. Først så vinder hun selv bolden her i Roberten, udenom en, udenom to. Og så den her, hun bevarer roen hele vejen igen. Ja, fordi hun afslutter faktisk ikke, hvor vi andre forventer, hun vil afslutte. Altså hun venter og venter og venter. Så Evans ikke kan nå frem til hende og blokere. Og det der, det er bare en klasse scoring. Var vi ude i en, så skyder hun. Nej, hun venter-agtig situation her fra Pernille Harder. Anføreren går forrest og sender Danmark i front og sender Danmark helt til tops sammen med Sverige i den her Nations League-gruppe. Og sender Jeklerts i jubel. Ja, der var den. Ja. Selvfølgelig var den det. Pernille Harders landskampmål nummer, er du klar? 78 sætter jo rekord hver eneste gang, hun scorer som den mest scorende danske landsholdsspiller. Landskamp nummer 161. Så det er sådan et mål i hver anden kamp i gennemsnit. Det er så vanvittigt. Kommer ikke sådan nok output derude fra venstrekanten. Men det vil give mulighed. For hjørnespark. Over Fyn. Den har der ikke været meget af i løbet af dagen, skal jeg hilse at sige. Grå Kristi Himmelfarts fredag. Men det slutter i solskin og dansk føring i øjeblikket i hvert fald. Godt kommet i vejen af Kramer på afslutningen fra James. Og jeg synes godt nok, det lettede det her mål. Flotte mål af Pernille Harder. Også den måde, hun får afsluttet på, sidder helt præcist. Indskiftet Carrie Jones for hjørnespark. Spilleren her, der kan klubber i Portugal. Og det synes de var meget sjovt. Har jeg snakket med et stykker af dem om. Det er sådan et nyt event, hvor de gerne vil promovere fodbold lidt mere. Altså. Bayern München var med, Roma var med danskerne. Ja, som jeg sagde, en måde at promovere fodbolden, kvindefodbolden på. Måske landstræneren ikke var så glad for det, men han var glad, at de kom derfra uden skader.
Fischlock. En lang bold frem mod Elise Hughes. Den skal Ballisager have styr på. Hughes tilbage til Holland. James med det hurtige indlæg, og det er giftigt det der. God hovedstødsmulighed til Jess Fischlock. Det er simpelt, men det er også effektivt fra James og Fischlock. Ja, men jeg bliver bare nødt til at gentage mig selv. Det er det her, Danmark skal undgå. De her indlæg ud fra siderne, de fylder fint på derinde med 3 spillere. Det er faktisk kun 2 spillere. 2 danske spillere, der står og skal forsvare 3 valiser. Det skal det være lidt mere opmærksom. Sanne Troelsgaard. Det er fuldstændig. Kæmpe betydning for det her Wales-hold. Stadigvæk. Her Hughes, det er lidt løst dansk spil i øjeblikket. Ja, men det kommer efter en skidt fejlpasning fra Janni Thomsen. Ukoncentreret. Lidt for mange fejlpasninger fra Danmarks side lige nu her, senest med Katrine Kyhl. Ja, og så også 3 walisiske hjørnespark på. Og det er en god first-timer her, men også sikre hænder. Kommer også til at spille en nøglerolle her, hvor Cornelia Kramer kan få en stor mulighed. God lang bold frem til hende. Kramer! Det bliver lige lidt for hektisk i afslutningen. Hovedet med det samme. Jeg kan også godt se, at hun ikke har den samme rutine, samme erfaring, samme kølighed, som hun har for Bayer Leverkusen. Altså en god bold, det her. Ja. Så ved jeg godt, der kommer en waliser, men hun skal jo lige måske tage et træk. Ja, og så ved jeg ikke, om hun prøver at ramme den lidt anderledes, hvor hun prøver at loppe den over Olivia Clark, der også er langt ude af sit mål, men slet ikke får ordentligt træf på den. Kramer, som jo scorede med nærmest sin første boldberøring på landsholdet i venskabskampen i efteråret mod Holland, da hun kom ind til sidst. Her Holmgaard. Det er også en rimelig hård. I truppen for første gang i 1,5 år. Spændende, om hun kommer ind senere i halvlejen. Der er ikke noget der. Holland bruger sin fysik, og Holmgaard falder. Det var min tolkning i hvert fald. Nå, jeg er enig. Helt enig. Jeg tror ikke, jeg ikke var helt enig. Jeg synes godt, Eglert snart kan overveje en udskiftning eller indskiftning mere ind på den centrale midtbane. Jeg synes måske, at Trine Kyhl derinde begynder at se lidt træt ud. Altså en forståelse og en Sanne Troelsgaard, der også skal spille derinde. Ja, nu er han jo ikke en, der skifter så meget. Nej, det er rigtigt. Eglert, vi har jo tit set landskampe, hvor det er kommet sent og få indskiftninger. Og lige nu tror jeg faktisk, at han er meget tilfreds. Men lad os se, om ikke der kommer nogle ændringer. Vangsgaard bliver taklet. Holland. Også for at undgå, at det her det bliver sådan en afslutning af de sidste 30 minutter, hvor det bliver på walisernes præmisser, at de har mange indlæg. Et dansk hold foran 2-0. Det synes jeg, at man har både styrken og muligheden for. Fordi på et tidspunkt får Wales en stor chance, hvis det her bliver billedet, at man står sådan her. Jones. Stadigvæk Jones. James. Og hvad så det? For den danske anfører og målscorer Fischlock. Det er godt lavet af Kyhl, det her. Læser den rigtig, rigtig fint. Det ser ud til, at det er Wales, der skifter før Danmark gør. Wales har 2 spillere klar til indskiftning om lidt. Maja Bay kommer ikke ud til den, og Bay giver hjørnespark. Der har hun haft lidt problemer. Maja Bay, når den kommer med bagerste stolpe, der kan hun ikke rigtig helt tegne den ordentligt. Det er måske også noget, vi lige sådan har kigget på i forhold til indlæggene, og de har kigget på video omkring Maja Bay. Leicester-spilleren, som scorede det udlignende mål mod Sverige, kommet på banen. Og det samme med Rachel Rowe, scorede 3 mål i kvalifikationen, rutineret angriber fra Southampton. I den næstbedste engelske kvindeliga. De har ikke opgivet nu, Wales, det garanterer du. Det garanterer jeg for. Nej, bestemt ikke. De står i præcis samme situation, som de gjorde i Sverige.
Ballesager. Dansk hold, der står ret lavt faktisk. Danny Thomsen. Ja, det ligner lidt de der perioder, som Danmark ikke ud fra siderne. Så er det fint nok, at bolden kommer. Så her så Holmgaard. Dansk hold, som også er kommet til at stå lidt lavt, og et lisisk hold, der er meget på bolden i de her minutter, og så et indlæg fra Carrie Jones, heldigvis uden den fornødne præcision. Johanna Forstalsa på vej på banen, præcis som 37-årige Nadia Nadim, måske på vej ind til sin landskamp nummer 106, i hvert fald sendt til opvarmning. Ballesager her med en fejl. Meget aggressivt spil fra waliserne, og så har den været ud til et dansk indkast. Og så kan vi måske få den danske indskiftning, her hvor vi ser, at det er en skuldertakling, der vindede den der det er også fra Rachel Rowe. Værsgo, Obeys. Ja, men Maja Bay ligger altså også dernede. Veje i en god position. Sara Holmgaard. Indlægget mod Harder og også mod Vangsgaard. Redning på stregen. Okay. Der kunne det være blevet 2-0. Godt dansk angrebsspil igen. Super opbygget. Ja, fin indlæg fra Sara Holmgaard, men hvordan i alverden røg den ikke ind bag? Må du nok sige, den skal altså lige have igen. Der. Holmgaard. Og så afslutningen her. Det er jo en redning på stregen fra Haley Latt med knæet. Ja, det er altså mere held forstand, at der ikke står 2-0. Og imens får vi lavet udskiftningen ind med Johanna Forstalsa i stedet for. Her er livestillingen i øjeblikket. Sverige og Danmark med 9 point hver. Danmark på andenpladsen. Dårligere indbyrdes end Sverige, men med Sverige tilbage på tirsdag. Og det betyder altså, at Danmark på sidste spilledag kan ende som 1, 2 eller 3, og det er ikke uvæsentligt. Bliver man etter, så går man videre til Final Four. Nations League slutspil med de allerbedste. Og får en meget god VM-seedning. Og bliver man 2'er, får man også en fin VM-seedning. Og så sker der ikke så meget mere. Bliver man 3'er, så er det giftigt, for så skal man ud i Nations Leagues bedste række. Og bliver man ikke der, ja, så ved man altså, at man ikke kan kvalificere sig direkte til VM. Så skal man igen. Harder. Kramer. Tilbage til Harder. Jeg synes også, at dansk hold, som de sidste 7 minutter har fået stabiliseret tingene, efter at Wales fik lagt et lille pres. Det var en god start, den Forstalsa, siger jeg for hurtigt. Indtil hun bliver taklet her af Carrie Jones. Rowe. Rowe igen. Det der må ikke blive farligt. Vi ved jo ikke engang, hvornår de skal spille på hjemmebane igen og vinde imod, og heller ikke hvornår. Og det er jo fordi, at den her Nations League afgør efterårets program for landsholdet. Her, Hannah Kane. Og det er en god aflevering ud på venstrekanten til Woodham. Jeg kan så sige, heldigvis har waliserne heller ikke været dygtige nok til, at det blive farligt, men igen en dårlig sidste aflevering. Josie Green. Holland. Her er Rowe. Ikke noget frispark til Holland. Fordel, siger dommeren. Og så afslutning fra Hannah Kane. Og hun er altså virkelig en giftig spiller, Kane. Meget målfarlig. Spillede i øvrigt ungdomslandsholdsfodbold for England. Hun gik så med Wales gennem sine familiære forhold. Også lige fornemt, Rachel Rowe, hun får lov til at spille den op til Hannah Kane. Hun spiller, der går op i hende. Guffet over først at komme ind efter 78-79 minutter. Der er han bare meget stedig, må man sige, i forhold til sine indskiftninger. Ja, de kommer sent, og de kommer få.
det er demotiverende, som spiller, at du ved, at din træner ikke bruger særlig meget indskiftninger. Altså når du så starter på bænken, så ved du også godt, at chancen er minimal, selvom man gerne må bruge 5. Som vi selvfølgelig sender. 2 hold med 9 point. Men Sverige med fordelen hjemmebane. Og også nøjes med uafgjort. Her hvor Pernille Harder kommer i en god position. Harder stadigvæk hjørnespark. Nej, det er fint, hun truer dybden her, Pernille Harder. Får også bolden på det rigtige tidspunkt. Lignede ikke, der var en offside. Fint set af Kramer. Jeg har savnet noget af det her i anden halvleg, hvor Danmark truer lidt mere. Også første danske hjørnespark efter pausen. Emma Snerle med hjørnesparket. Ligger helt derude hos Sara Holmgaard. Ja, hun prøvede at afslutte på mål efter en fin nedtagning. Beliserne spil mod Sverige af 2 omgange. De kan altså godt slå til sidst. Ja, bestemt. Og jeg tror også, der vil komme noget universitet i det danske hold, for at være helt ærlig. Også når man tænker på det kamp mod Italien, det her med, man er så tæt på også at få de 3 vigtige point. Jeg bliver ved med at sidde herude på kanten. Ja, jeg har sat mig lidt tilbage, vil jeg sige. Og jeg synes faktisk, der er ganske godt styr på det i øjeblikket. Og så sidder jeg og tænker, vil det ikke være en idé at putte Sanne Trulsgaard ind her de sidste 5-10 minutter på grund af det her. Bolden til Hannah Kane. Kane stadigvæk. Og Kane forsøger afslutningen selv. Og det tror jeg, danskerne skal være fint tilfreds med. Maja Bay uden problemer. Men kan du følge min tankegang? Altså i stedet for at satse så meget med ender i nogle situationer, hvor man faktisk spiller 3 mod 3. Meget god idé at afslutte der, men der kommer ikke noget fart på den, men enig. Der har jeg set dansk hold, der ikke kan forhindre, at waliserne kommer til at pumpe nogle bolde op omkring feltet. Det er godt lavet her. Carrie Jones. Stadigvæk Jones. Så lige nu er de 3 mod 3 nede i det danske forsvar. Det vil jeg som træner, tror jeg, få mange grå hår af. Men igen, respekt for, at man tænker anderledes. Det der, det er jo frispark. Ja, det bliver ikke dømt. Hvad laver du, mand? tror jeg, man siger. Spiller altså hurtigt videre. Så en 4-5 stykker er der nok oven i de 90. Walisisk hjørnespark. Du er ikke tryg, kan jeg se, med det her. Nej, det har ikke været i store del af anden halvleg, fordi... Spil. Kort variant. Der kommer den ind i det bagerste område. Obeys hætter væk. Evans. Her er Rachel Rowe. Og det kan godt blive giftigt, det her. Evans får den igen. Rowe. Og så kan danskerne bryde. Thøgersen. Der er langt op. Der er rigtig langt op. Taber også bolden. Rowe igen har været meget aktiv, siden hun blev skiftet ind, synes jeg. Har været med i rigtig mange ting. Sidste ordinære minut i Odense. Og lige nu er det altså en hold fast i 1-0'eren, vi sidder og kigger på. Danmark uden offensive muligheder i lang tid. Carrie Holland. Og det var James. Godt nok træt dernede, Pernille Kramer. Det har hun altså været længe. Kan ikke formå at holde fast i bolden, men ja. Indlæg her. Obeys sparker væk. Vi går ind i 4 tillægsminutter. Det er noget sluppet for danskerne. Ja, det er faktisk meget sluppet.
4 tillægsminutter begynder her i Odense. Og danskerne hun er en lille puster. Helt fri af Helge Vangsgaard modsat. Det ser hun slet ikke, Thomsen. Taber derimod bolden til Holland. Her kommer så Josie Green. Holland overlapper Green til James. Og det var ikke en rigtig beslutning heldigvis fra James. Rowe. De er under voldsom pres, danskerne her, så ligger hun og krammer sig derude. Lily Woodham. Det var en gylden mulighed for at slå den ind til et godt indlæg. Prøv at se her. Ja, faktisk en fin førstegangs aflevering, og så virkelig skidt. Ud fra Lily Woodham. Jeg synes alt i alt godkendt af Kramer. Ja, uden sådan at imponere, men også lidt, skal man sige, uvendt position, og Danmark ikke havde bolden. Altså. Langt væk fra Holmgaard. Og fint presset af Harder. Lat giver indkast. Kan man spille den sjove del af Nations League, nemlig slutspillet i efteråret mod de allerbedste. Og her har vi din disciplin, Janni Thomsen, i hjørneflagsdisciplinen. Den var ikke så lang tid. Det bliver indkast til Wales. Men en gruppefinale, hvor Danmark også har noget at tabe. Ja, man kan også ende på en tredjeplads. De er overhalet af Italien, hvis de slår Wales. Og Danmark taber til Sverige. Ja, lige præcis. Og så er man ilde ude. Så Danmark skal op og hente point. Ja, man skal faktisk hente sejr for at være sikker på ikke at blive træer. Så dansk hold, der skal til Sverige for at vinde. Det lyder ikke nemt, men det er heller ikke umuligt. Jeg synes ikke, svenskerne har været så skræmmende i den her turnering. 3 uafgjorte og en kniben sejr over Danmark. En meget heldig sejr over Italien. Her mens vi ser på lidt hjørneflagsballet. Og recepten lyder fra langsiden. Vigtigt af Holmgaard. Hun er kommet i vejen for rigtig meget her i anden halvleg, synes jeg. Snærte, nyt indkast. Så kan der ikke være meget tid tilbage. Aller sidste mulighed til waliserne måske. Masser af plads herovre til Woodham. Hun kan ikke nå den, tror jeg. Ja, nu begynder jeg. Ja, nu kan du læne dig tilbage snart. Ja. Må ikke, det var ved at være det. Jeg synes alt i alt en dansk indsats, som har fået humøret, Nations League-troen og EM-troen lidt op. Og frem for alt 3 super vigtige point til Danmark og gruppefinale mod Sverige på tirsdag. Matchvinder naturligvis anfører Pernille Harder med sit mål. Bare 2 minutter inde i anden halvleg, og den her 1-0-sejr sender altså Danmark op på en anden plads, side om side med Sverige med 9 point inden sidste runde i Nations League. Det holdt lidt hårdt, men det holdt trods alt hele vejen. Vi jagter selvfølgelig kommentarer, reaktioner på det her, men i første omgang så skal vi ned og have den første analyse fra jer i studiet. Tina Müller og Mikkel Bischoff. Ja, Mikkel Bischoff. Sidste gang vi spillede på hjemmebane mod Italien, hvor det var med hovedvognen, hætter den 30 meter væk. Altså det er så vigtigt at have sådan en stærke spiller inden centralt i form. Og frem for alt, så var Pernille Harder den store spiller på banen i dag. Det er ikke altid, vi kunne sige det for det danske landshold på det seneste. Men er det reelt hende? Lykkes jo ikke med det hele, Pernille Harder i billedet her. Altså hun var eminent, kommer frem til 4.